du håbe på, at jeg falder nu, eller hvad? Ja, jeg løber bag ved dig. Jeg har fået ved at skrive Pentagon. Det må du selv gjøre det bare. Jeg fik lige sådan 2 her. Ja, så er det ikke noget godt. Men det går ud over kuglen selv fra. Det er næsten mest kendt, synes jeg. Nogle gange, når vi er skud, så bliver man ud, og lige pludselig man kan fløjte på mig, så man bare ikke finde. Nej. Jeg plejer sådan. Eller hvad du har deroppe? Det er plastik, er det ikke det? Hvad? Det er plastik, du har deroppe, er det ikke det? Nej, det her? Ja. Nej, det er sådan noget net noget. Nå, lidt noget. Okay. Ikke helt så sikker, men det er fint nok. Det ser funky ud. Hvad? Den er pissevarm at løbe rundt med. Skal du med ned til Pentagon? Ja, er det nok den vej så? Jamen, Jeg løber den vej, han løber den vej. Hvis du løber med, så tager vi en sniper med. Hvor hårdt kører du? 135 cirka. Sådan der. Fuld skrald på. Nice box. Kør den. Ja, den kører ud med. Jeg stiller mig bare hernede der. Det er jo lige før, du faktisk skal blive på den her side under, så lige ud af åbnet. Den spreder af helvede til. Hvad koster den? Det er en, jeg selv har sat sammen. Det er en kineser, jeg selv har sat sammen. Det her. Den kan bygges om til en AK igen. Så man kan ikke købe dem sådan her med langt løb? Jo, det kan man godt. Man kan godt få nogle modeller. Hvem løber frem i krattet deroppe og holder den tilbage, der kommer derfra? Hvad for noget? Op i krattet deroppe. Hvem løber frem og tager der? Den der høj. Så han... Så en anden interval så frivilligt. Hvis jeg bare løber efter at tage Pentagon derinde, så må vi se, hvad der sker derfra. Jamen så tager jeg krattet. Vi vil bare tage Pentagon, så kan vi altid trække den op bagud lige snart vi kommer op, fordi det låser deroppe. Skal jeg smutte med i krattet? De andre ikke sidder på den. Ja, ellers så... Ja, Mikkel, han kan kigge rigtig langt op. Det er skide godt. Nej, det kan jeg ikke mere. Jeg skal Nå, det kan jeg ikke. Du kan skyde og se langt, ikke? Jeg har fint syn. Vi løber op, så kalder vi ham op, og så kan han skyde ind over. Ja, vi prøver at se, om vi kan nå solen. Så kan vi nok lige med det samme. Altså vi kunne sidste gang i hvert fald, det burde vi fandme også kunne nå. Der kom de ikke, eller hvad? Nej, sidste gang vi løb, der løb vi. Så nåede vi det. Så må vi lige lave et rent kamikaze-løb på det her. Lige snart vi rammer krat deroppe, så bare lå skole ind der. Altså vi løber skud samtidig, bare for... Ja, lige snart vi rammer sådan der. Er det hurtigt, er det den vej, så over broen og så op til tårnet? Nej, det er den vej ned. Kom nu, Svend! Hvor langt er jeg sgu aldrig nå? Hvem render med mig derom? Hvor skal vi hen? Helt om til tårnet, mener jeg, vi kan nå. Nej, vi kan sgu da ikke nå over til tårnet, det er jo på deres. Jo, hvis ikke Åh, de vi kommer. kan. Ja, hvis ikke de kommer, så kan vi jo nå ned. Tårnet i skoven, det er Vi kan tage en runde. jeg lægger ild ud til jer så. godt over her. Good, ja, den kan jeg sgu. Kom nu, Svend! Jeg tager tårnet, Morten. Det er nu. Løb. Er du den forreste? Nej, der er ikke lige her. Okay. Du må da tage den ikke ordentligt by dernede. Hernede. Ja, den vej ned ad. Bare sprint break.
Den er jammet. Fortsæt. Og der med højre side. Fortsæt. Der er nogen derude her. Kom på den anden. Den længere frem har vi et hul. Kom hen. Jeg er nede i broen. Jeg er lige der med broen. Jeg er bag dig. Er der plads til, at jeg kommer derop nu? Sådan. Hvilken retning? Jammer igen. Øj, jeg er ramt.